Og hej og velkommen til denne her video. I dag så spiller vi Bloxburg sammen med Skydoge. Okay, Og jeg er hans søn. Ja. Jeg er hans roommate. Ja. Hvad den? Ej, det lød sjovt. Sjovt, ikke? Ja. Come on, dude. Sidder og venter. Ej, jeg tjekker lige hurtigt om min Minecraft-video er kommet ud. 2 minutter tilbage. Hold da. Det var godt lidt. Nå. Okay. Jeg ved du, hvordan man laver en fugl, fordi jeg prøver, men jeg kan ikke. And his name is John C. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Ja, nu er du færdig, mand. Endelig. Det er mit værelse. Jeg skruer lige hurtigt op helt for lyden. Jeg glæder mig til at se Wow! The epic dog is coming. You can only click and add on Hvad? Main meeting lang? Ej, jeg slukker lige. Hvad er det der? Nej. Wow. Det er Bloxburger. Hvorfor er alle her i Bloxburger? Hvad? Denne fyr vil gerne have en dobbelt burger og nogle påfritter. Okay. Imens du er der, ikke? Så sætter jeg lige hurtigt noget. Jeg vil Bloxburger. Der er musik hjemme hos mig. Ej, den koster 18. Rock and roll, man. Okay. Hop.
Far, må jeg godt drikke din øl færdig? Min øl? Nej, ja. Der er øl på bordet. Må jeg godt? Jeg tror bare lige at gå hjem. Ja, okay, jeg drikker den. Nej! Mit hoved, mit lille. Mit hoved er i ild. Det var vist ikke rigtigt. Oh my god. Far, kom hjem, mit lille i hovedet. Brand. Ej, den er ikke lige for. Jeg drikker det. Det er så... Skal vi gå til lægen, far? Hjælp, far. Far, mit hoved er blevet brunt. Jeg tror ikke, det er... Jeg tror, det er en hot sauce. Hvor er du? Jeg tror, det er en chili. Jeg er blevet helt sort over det hele. Vil du se? Ja. Far, giver du mig ikke snart lommepenge, hvis jeg tager opvasken og alt sådan noget? Hvad, far? Okay, fint. Jeg giver dig nogle... Okay, hvis du gør sådan nogle ting. Måske gør jeg. Hvor mange får jeg i dag, far? Far. Jeg gør det 10 kroner. 10 kroner? Jeg har kun 6 kroner. You are a... Jeg tror, du skal i bad med. Venskab? Nej, nu lufter jeg ikke længere. Det her er der rum, hvor vi har alle de ting, som vi har med Okay. Nu lukker jeg derude. Kan du se lige min dans? Så se den her. Hey, far. Skal jeg ikke høre på det der? Far, må jeg godt spille? Okay. Jeg spiller Paintums Fortress. Man skal være 17 for at spille, men jeg er jo kun 10. Må jeg spille det? Okay. Ja, jeg spiller noget, jeg ikke må. Far, må jeg godt op? Ja, far. Jeg arbejder som gamer nu. Jeg har nemlig fået et skade. Jeg er mega god, synes jeg. Det lyder som en god ting. Og jeg har allerede i gang med at give dig det, du har brug for. Far, giv mig min mad. Tag lige min hotdogs hen til mig. Ikke det, jeg er i gang med at give dig. Nej, ind på mit værelse, mand. Hører du sidder i computer? Jamen, så skal jeg finde. Okay, mand, vil du have nogle penge her? Fordi jeg har ikke lavet dem til dig. Ja, pankør, giv dem. Se hvor meget jeg griser. Se, se her. Ej, vent. Hvorfor kan jeg ikke? Far. Jeg gider ikke have det her. Altså, er der respekten? Nej, vent. Jeg skal game igen, eller det kører et eller andet dumt. Okay, se hvor dum jeg er. Prøv lige at sætte det tættere på. Ja, tak, far. Tak, far. Okay, nu har jeg tænkt mig at lave nogen til mig selv.
Far, kan du ikke lige ordentligt bygge et brusebad ved siden af mig? Nej. Så bliver jeg nødt til at gå i bad. Jeg kan ikke bare... Far, se her, jeg smider det her ud. Se lige det her, du har brugt penge på. Se på mig. Kigger du? Se her, far. Ha, det smidte jeg. Hvad er det der for en lækker mad? Sæt den, far. Jeg gider spise. Far, sæt den nu på bordet. Nu. Du mangler noget af dine pandekager. Hvad? Du mangler altså noget af dine pandekager. Jeg skal lige lave dem først. Du mangler noget af dine pandekager. Jeg er i gang med at lave tacoer. Jeg elsker tacoer. Seriøst, jeg elsker dem. Okay, vi venter med dem til aftensmad. Nej! I aften. Far, hvad? Må jeg få et arbejde? Siger det var på tide? Okay. Jeg gider godt arbejde som sådan en, der gør rent over det hele. Jeg gør rent i byen. Vil du? Okay. Jeg kan ikke få jobbet. Jeg er for lille. Jeg glæder mig til, at jeg bliver teenager. Far. Du skal nå med det. Okay, så er det 3 år senere, ikke? 3 år senere. Far, jeg kan snart få jobbet. Jeg er blevet en teenager. Jeg glæder mig så meget. Nu gider jeg være det. Jeg har fået jobbet, far. Fedt. Jeg kan Jeg ringe. er nødt til at gå i bad. Nej, det er stadig der. Eller er det? Ja, det er mig. Jeg er nødt til at gå i bad. Nej, det er dig. Så, nu er jeg klar. Første dag på jobbet. Wow, der er nogen, der er kridset her, far. Wow. What? De krydser jo over det hele. Hold op, hvor irriterende. Far, Ja. køber du en fødselsdagsgave? Ja, du har ikke købt en fødselsdagsgave i 2 år til mig nu. Okay, det er godt. Vil du være ønske mig? Ja, det vil jeg faktisk ikke. En mega fed stol. Jeg kan ikke give dig en bedre stol end den, du allerede har. Ja. Giv mig den. Giv mig den, mand. Far, jeg er ved at blive god til det her job. Ja? Ja? Hvad er det så? Imens har jeg tænkt mig at få mine forskellige ting op. Lad mig gå i bad for at få min hygiene højere op. Hygiejne. Ja. Og så har jeg tænkt mig at selv bare finde noget computer for at få mit sjov højere op. Okay. Hvis den lige pludselig ligger på, ikke? Så er det fordi min telefon er gået ud. Ikke? Okay. Siger det bare. I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop. Det er Cristiano Ronaldo.
Far, hvad siger du, Okay, det hvis var rigtig sjovt. Far, hvad Nu siger er du? det bare min højdelinje for fuldt op. Hvad siger du, hvis jeg får over 200 med hjem? Så siger jeg, du har fortjent din gave. Nej. Oh, snap! Oh, snap! Oh, snap! Far, hvad siger du, hvis jeg får over 200 med hjem? Så siger jeg, wow. Hvis jeg havde været det før, og havde givet det, da din første skal skave, så ville jeg give det noget meget bedre. Ej, far. Jeg har fået en promotion, eller hvad det nu hedder. Okay, nu bruger jeg næsten alle mine penge på dig. Jeg tjener nærmest over 300 nu. Hey Sam, Ja. jeg køber en telefon til dig. Mener du det? Ja, jeg mener ikke en super telefon, fordi det har jeg ikke råd til, så det bliver lidt der, hvor du kan ringe til folk. Hvad? Hvad sagde du? Det bliver egentlig der, hvor du kan ringe til folk. Jeg har ikke råd til sådan en iPhone. Du simpelthen kan ikke købe det ind på det her spil. Okay. Stop. Ja? Hvad? What? Jeg flyver! Jeg har fundet en glitch i det her spil. What? Jeg har fået over 300 nu. Det har været fest. I like boxes. And then there was another one, and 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 another one. There was like 9 million fucking Pong consoles. Hvordan går man til arbejde? Far, jeg er stadig på arbejde. What? Jeg er stadig på arbejde. What? Jeg er stadig på arbejde. Jeg er stadig på arbejde. Og ja, vi kan tænke det, jeg har lavet en fest her. Jeg kan... Nej, hvad? Ej, og nu er jeg ikke mere på job. Hvordan tror jeg, man tjener på engelsk egentlig? Hun er ild i hovedet, What? Jeg drikker flere gange. Hold da op, What? Det der går som en alt hygiejne kommer ned og hunker. What the heck? Jeg så lige hurtigt fjernsyn, far, mand. Okay, det gør det bare. Okay, far. Jeg har fået 400 kroner Okay. på arbejde.
skal stakkels gøre dig til et barn igen. Okay, hvis du gør det, så er det lige... Okay, nu har jeg bare lyst til at være et barn igen. Fordi så kan jeg få lov til at gøre alting. Yeah! Hey, William, hvordan gjorde du det der, så du kom på... du kom på arbejde? Jeg trykker på work, og så valgte jeg et job på go to work, og så klikker jeg bare på de der ting. Er det noget, man kan vælge hele tiden? Nej, jeg kan ikke komme ud af skærmen. Bare, jeg går lige hurtigt ud med nogle par ting. Okay. Altså pizzaer. Vil du bestille en pizza? Så kommer jeg med pizza. Jeg har ikke særlig mange penge. Faktisk har jeg ikke rigtig så mange. Hvor mange? 256. Okay. Far? Ja? Jeg kører med sådan mad nu, ikke? Okay, så bestiller. Jeg kører mod dit hus, faktisk. Okay, jeg bestiller nogle hamburgers. Hvor er du? Nej, ups. Jeg kører ikke. Pizza! Far, skal jeg sige, hvor meget jeg har tjent indtil videre? 25. Ja. Wow, det er vildt. 25 per afleveret pizza. Det er også fordi, jeg er et barn, jeg får så meget, mand. Okay, jamen jeg får ikke særlig mange penge. Men er du et barn? Nej, jeg er teenager. Jeg går i seng. Hej. Jeg havde engang en kæreste, men så tabte jeg ikke. Hvad mener du? Sådan i spillet, jeg havde engang en kæreste, men så skete der noget, men så blev vi skilt, og det endte med, at hun døde, og nu er det bare mig og min søn. Det er sådan historien af Skyhouse blev. Så? Og nu bruger jeg dobbeltseng. You're food arrived. Ja? Jeg kan ikke finde hjem. Lav lige party. Så jeg kan komme hjem igen. Jeg er hjemløs. Lav et party, man. Jeg kan ikke, fordi jeg gjorde det for en praktikant. Hvor meget tid er det tilbage, før du kan gøre det? Det står der ikke. Sekunder. Prøv igen om 2. Imens leger jeg lige hurtigt lidt med lydene på Instagram. Oh, snap! Baby doll. Where are you? I see you. Prøv nu. Nej.
Nej, prøv at invitere mig på party. Alex. Stadig? Men lad Nej. mig lige prøve noget. Jeg tror, jeg er blevet fattig. Nej, hjemløs. Ja, mand, endelig. Eller ved døren? I don't know, dude. I don't have money. Hey! Der er en, der har en bil. Ej, jeg må køre med i bilen. Jeg må køre med i bilen. Men du er lige her. Kom nu. Skal ind. Vil du så lige her? Ja, jeg prøver bare at komme ind. Hvor er du? Jeg donerer hende 1 krone. 1 krone. Jeg donerede 1 krone. What the heck? What? Hvordan fik hun det? Sådan der. Hun har tjener eller sådan noget. Hun ville godt nok sige det her. Det der er til. Det der er. Du har lavet en lille, meget lille, bitte. Hjælp, jeg drukner! Hey, se her. Hey, jeg går med til hendes party. Men jeg kom i tanke om noget, mand. Hvad? Så vi er roommates. Betyder det så ikke, at vi er i det samme hus? Jo. Så... Wow, det er et fedt hus! Wow, det er helt vildt sejt. Hvordan? Hun har et gæstehus, tror jeg. Nej, kom. Hun åbner døren her. Hun åbner døren. Nej, nu går hun igen. Hallo, hvad laver hun? Så går vi over til hende. Hvis du kan lade finde ud af, når vi behøver ikke gå tilbage. Du kan bare gå ind på det der billedhus, ikke? Og så går du til go to house. Hvor? Så trykker på hun. Nå, der! Nå ja, det kan jeg godt huske. Hvad jeg skulle gøre. Det er lang tid siden. Jeg tænker, at vores video er færdig. Min telefon vil også lige være gået om 3-2 minutter eller sådan noget. Så jeg tænker, vi afslutter videoen nu, ikke? Okay, det er folk! Ses alle sammen, og nu har vi talt til 2 timer telefon igen. Surprise! Okay, jeg siger bare, tusind tak fordi I så med, og jeg håber,